Branden er. Vil I have det, Eskild? Godnat følger. 62, 3, 2, 9, 29, 8, 8, 9. Og det er omkring majs ildebrand. Skift. Ja, det er korrekt, og det er fra min position godt og vel 900 meter, så det passer meget godt med, at hvis det har været en RPG, så har den selvdetoneret over 3. Det er 3, der snakker. Han kan ikke forstå noget. Noget som helst. Jeg er en heltknæ. Du er også en helt. Ja. Vi er heltene fra Barlak sej. Nu skyder de sgu derude. Oh yeah! Så er det som at sige, som vi kommer i nyhederne. Dø, sviner!